Det der over bukserne der. Ja. De ser fine ud. Den er sådan der. Den bevæger. Den bøjer sig lige her. Helt her. Herfra og hen til halen. Men hvordan kommer man ikke op i det her? Jeg skal lige ud fra. Det skal jeg vise dig om lidt. Jeg skal bare lige lære det først. Jamen du Det får lige lukke til. er det ikke farligt? Pige og dreng, prøv lige at komme ind. Nej, jeg var lige op. Hvorfor er du taget? Prøv at se her. Der ligger her min hånd. Øresten. Nå, det er den, man skal over for at sætte. Eller hvad? Ja, og den er altså ikke særlig nem at komme til. Og nu skal vi se, hvor den ligger. Jeg har allerede fundet den. I er nødt til at pille hovedet af. Jeg går herover. Går jeg over på min hånd. Kan du ikke bare bruge min i stedet for? Så gør vi også her. Så gør vi ligesom... Jeg forstår ikke, hvor min hånd bliver overholdt. Men Britt. Så man skal skære hovedet af den? Ja, prøv at se her. Hvis I nu lægger fisken sådan her, så ørestenen sidder lige herinde bagved. Så, og det er ikke så nemt at komme til. Vi skal sådan... Er der ikke 2 øresten? Og måske... Jo, der er faktisk 3 øresten. Ej, det skal jeg finde. Og så skal I måske tage en saks. Kan vi lige få en saks? I skal tage lidt hårdt. Og mens I lige vil i gang her med split hov der, så kan I lige skære et øje ud. Det skal jeg nok. Et øje. Hvor er det henne? Er det bare sådan lige op over øjnene? Hvad? Er det lige her?